brænde vi er omkring 4.000 mennesker, og vi står og skal til at gå ud i skoven, drenge. Og piger. Og der er et fucking observatorium derude. Vi har sagt til os selv, at vi kommer nok ikke derind. Nu bliver også brændt af brændeller. For satan. Hold nu kæft. Vi står ude i en fucking skov i fucking nowhere. Spørg Kluge og jeg, mand. Vi har lige kørt igennem tog og blevet nødt til at holde bilen ude på en mark. For at, altså... Og det der, jeg hader det. Det kan jeg ikke lide. Prøv at undgå brændeller. Okay. Det værste er, at mig og Kluge, vi er ikke engang sikre på, at det her observatoriet er. Og der er bare brændeller. Og der er fæsling i noget. Ja, der er fæsling i noget vej. Den brænder sådan på lupiner. Det her. Ja. Kom. Det er bare godt. Overvej, hvor mange flager, der er oversnit. Ja. Hvad kan det gøre? Det her observatorium. Ja. Hvis nu er jeg blevet slender, ikke? Real life slender. Ikke noget. Og situationen er den, ikke? Der ligger et hus, sådan cirka 70 meter den der vej eller sådan noget. Okay. Og vi er midt ude i en skov, og der er hullet. Skal man kravle ind i det? Du skal kravle ind i det der, hvis du vil derind. Jeg skal kravle op og kigge ind. Ja. Men holder du kameraet, så kravler jeg op. Okay, det kan jeg finde. Hvad fuck er det her for en tegning, mate? What the fuck? Det er løgn, det der. Nej, skal du... Ja. Okay. Skal vi lige ind og have et kig med det? Det er ikke så slemt. Hvad han hold? Det er en flotte sag. Skal vi ind? Der er et rum dernede. Der står en sko dernede. What the fuck? Der står mange ting dernede. Der er også en sofa og sådan nogle ting. Det er fucking ustabilt at gå på det der. Ja. Det er det, jeg snakker om, at det vil sige, hvad jeg har sidst, ikke? Så når vi trådte, så er der nogle af brædderne, der knak. Det er fucking farligt. Ja. Hvordan kan du egentlig komme op igen? Vi kravler op igen her. Ja. Så igennem hullet. Men der er også en dør dernede, som der fører herover. Så vi kan lige gå og kigge på døren. Hvis bare du går langs. Så. Den er bare låst, tror jeg. Den er åben. Er den åben?
Den er væk. Nej, der. Skal vi prøve grøn? Nedefra? Ja. Den er okay nøgen, den der tegning der. Nej, jeg så ikke den der. Luke John. Cykel 12. Det er meget nok, ja. Så det går lige tilbage gennem skoven. Så det går lige tilbage gennem skoven. Jeg brænder næsten. Det er nummerpladen der er derovre. Hold nu kæft. Bilen er lige der. Nå. Der er lyst op, ikke? Så lige der er nogen, der lyst igen. Hvad fuck var det for en vej, hvis jeg gik før? Hvor er den her vej? Prøv nu at se, hvor tåget der er, mand. Det her, det er et fucking gyserspil. Fuck det, og deroppe, ikke? Og det er med... Jeg ved ikke, prøv at se stjerneklar himmel, mand. Det er sygt med det der tog. Det er fucking romantisk, helt seriøst, ikke? Hvis jeg inviterer en pige ud på en date, ikke? Er det så bare ikke her, vi skal hen? Ud til observatoriet. Ja, jeg fucking troede lige, jeg så en bag dig, mand. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Jeg skulle have stille roligt. Ja. Stille og roligt. En sidste gang, så kan vi lige sådan igen lige sige, hvor fucking Svensson, Thomas og Hovsom det er.
Det er noget, vi sent glemmer. Det er det. Der er sgu tudekiks på vandet, det er helt sikkert. Ja. Men vi vil også get the fuck out of here. Så vi ses.